Det er den værste fucking oplevelse i mit liv. Vi er fucking i gang. Så, dagens første måltid, a.k.a. vores morgenmad, der starter vi fucking brutalt ud. Vi kører 410 gram af de her... Hvad fanden er det? Crave eller en Crave. En god omgang morgenmad med fucking Nutella indeni, og selvfølgelig en god klat mælk på toppen. Ellers så har vi 4 stykker belgiske vafler med sukker og 125 gram biskofsbread. Det er altså sådan en svin her. Når vi har spist det her, så er vi oppe på 4044 kalorier. Og det er altså første måltid. Fuldstændig vanvittigt. Jeg får så ondt i maven. Jeg får det er sukkerchok for klokken lort om morgenen, ikke? Jeg er forresten klokken 9.26. Hvad er det, tage en suppeske i stedet for? Jeg får sådan en af de der kæmpe. Ja, det er jo. Så ja. Er det, vi gør? Ja, det der, du kommer ikke nogen vej. Jeg kommer ingen vej. Hvad fanden er det der, mand? Og første formcheck i dag. Ja, kør lige et lille formcheck inden hvert måltid for lige at se, hvordan ser det ud nu. Så vi starter rimelig stabilt ud. Dem, der har fulgt med længe ved godt, at sådan her så jeg ikke ud for 6 uger siden. Men det er okay. Det er okay. It's a part of football, you know. Så første formcheck inden med maven har det rimelig okay indtil videre, men lad os se, hvor vi ender. Det skal vi ændre på nu. Det bliver fucking ændret på. Det bliver lige nu. 10 a.m. You're still sleeping, I've been up since 6 a.m. Early bird gets the worm, what it is. All these birds, they get curved, what it is. I don't frown a lot. Lately blessings coming down a lot. Jessica, hun har biskofsbread i hele hovedet lige nu, så det er mig, der lige står for en status her. Du har spist halvdelen af den der, halvdelen af Kellogg's Craves, så vi er godt på vej. Og der er gået 6 minutter, og jeg tænker, vi er omkring 1500 endnu. Det er fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg har aldrig set noget lignende. Det er fuldstændig sindssygt. You're still sleeping, I've been up since 6 a.m. Early bird gets the worm, what it is. 10 a.m. You're still sleeping, I've been up since. Jeg har så det med ham. Det ser så glad ud. Altså den der ikke går. Jeg vil fucking gøre alt for, at den bare er væk. Bare til puff. Ja. De bliver modbydelige. Altså det er virkelig en dårlig idé. Det kan faktisk være, at du får fjernet din craving for biskofsbread nu. Fuldstændig. Jeg kommer aldrig til at røre en biskopsbread igen. Never ever in my fucking life. Du siger, at du er ved at være der. Jeg føler, at jeg er sådan en stopklods. Hvad er det? Jeg kan ikke gå ned. Jeg skal ned. Drik noget vand. Det er ikke ret at slutte, når man ikke er færdig tykket. Det er løgn. Fuck. Det var på vej op igen. Fuck, det var selv. Nej. Umuligt, jeg havde gået den game over, hvordan jeg overhovedet havde færdiggjort første måltid. Det skal bare ned. Shit. Okay, jeg tror, det var rigtigt. Er det done? Nej, det er fucking svært at få ud af den der. Sidste. Last one. Jeg prøver at se, hvor tyk det er. Last one. Ej. Så ikke brække dig. Du er færdig, hvis du brækker dig til slut. Nej, stop. Så nej. Det må fandme være. Den er done, den der. Den er simpelthen done. Den er helt færdig. Jeg vil så erkende, at det der sidste vaffel, det går ikke. Jeg kaster op. Oprigtigt, jeg brækker mig, og min mavesæk har sagt, fuck dig så, vi tager ikke imod flere nu. Så af taktiske årsager, så siger vi, den sidste vaffel, den ryger i køleskabet, så tager vi den senere. Så skal nok
få den med. What's up? What's up? Jeg er fandme i levende live. Det følte jeg altså ikke for 3 timer siden, 2 timer siden, eller for en time siden. Der troede jeg, at det var game over, og at det var der, jeg måtte kalde den. Men nu skal vi ned og have vores meal number 2, og vi skal lige se, kan vi finde noget, der hedder Belgian fries, fordi jeg har hørt en lille fugl synge om, at de har nogle loaded fries og nogle kæmpe milkshakes, og bare noget fucking klamt. Jeg kan godt mærke, efter mit sukkerchok i morges, så der skal lidt salt i den. Der skal noget salt i. Det skal der sgu. Klokken den er 14.24. Ja, så det er lidt tid siden sidst. Så er der også hårdt ud. 24. Så det var måske meget taktisk lige at starte sådan ud. Ja, og vi har ikke glemt vaflen. Vi har ikke glemt vaflen overhovedet ikke. Inden jeg begynder at gå fuldstændig amok ned i kommentarsporet, jeg kan allerede fornemme folk, jeg ikke fik en vaffel. Der er allerede 40 helt kommentarer nu. Ja. Allerede. De skal søge slappe af. Jeg gider ikke det der. No fucking way. Så ja, vi skal lige ned og salte det søde. Så vi sørger for, at jeg får fucking ondt i maven en gang til. Okay, så det første sted, vi ville have været henne, der var fandme lukket. De eksisterer ikke længere. Det var et held, fordi vi har fundet et fucking vanvittigt sted. Fordi se et monstrum af et måltid, jeg har fået mig her. Der er 5 forskellige varianter af ost nærmest. Vi har både fully loaded fries med ostesauce, revet cheddar, der er bacon, der er sour cream, og der er lidt spring onions. Ellers så har vi en god mac and cheese herovre, og så nogle set svin af en mozzarella stik her. Jeg tror, det er kylling. Nej, det er mozzarella stik. Det er ikke kylling. Det er Ja. voldsomt. Og det mest nødvendige ved det hele er, at hun har givet mig 2 gafler, som om jeg skal dele med nogen. Det er ikke så fedt. Ligesom når man får 3 gange spisepinder til sin egen sushi, ikke? Ja, Hvad er det for noget? altså sådan, lad være med at fatshame mig, please. Ja. Ja, jeg ved, man spiser bare helt. Den her ost er sindssyg. Hvor skal jeg starte? Hvad skal jeg starte med? Der er også ostesauce imellem. Det er vanvittigt. Det smager fucking godt. Men igen, det er til 2 portioner. Jeg synes det er fedt. Og med et par bidder. Lige rundt regnet 3.000 kalorier i sådan en her. Altså, det hele, ikke? Det er godt. Altså, det smager faktisk sindssygt. Jeg vil gerne tilbyde dig noget, men det går ikke. Det går sgu ikke. Så jeg vil gerne have det. Ja. Med det der. Vi har jo Nanne og Rasmus med som support på sidelinjen. Ja, så vi har fået lidt pomfritter. Go yes. Ikke noget support. Ja, altså hvis man ikke har præstationsangst over at spise i forvejen, så får man det i hvert fald nu. Jeg er tvunget nu. Men det er også godt. Der er pres på. Puha. Fuck, det er voldsomt. Ja, jeg synes det her ost begynder at blive lidt meget nu. Nej, jeg synes, det begynder at blive lidt meget noget, du har spist. Altså, ikke engang en tredjedel. Nej, ikke engang en fjerdedel. Altså, det er lidt ulækkert, ikke? En lille bitte smule. Det er også sindssygt, at jeg egentlig har taget alt med ost. Ja, Der er 2 gange ost, det er ost, og det er fyldt med ost. det bliver meget savory. Men det skulle du også have. Du var ude efter salt, jo. Ja. Winners never quit. Jeg skal bare gå ned til Dorian Yates om 13 efter sådan en måltid her, hvor jeg er sådan helt svulmet og siger, hvad så bror? Spiser vi det samme, eller hvad? Åh! Ej, hvor ser den god ud, mand. Mums. Så hvis man er på kørtjen, så må man gerne både smask og bøvse og putte og... Jeg bøvsede så meget i morges, det var så ulækkert. Jeg forstår det godt. Det smager fucking godt det her. Det er nærmest som sådan en ost og pasta omelet det her. Shit. Fuck, det er fedt ud. Hvad er det? Det er så fedt ud. Jeg kommer til at glide ned det her. Okay, nu kører vi bare. Nu er det glad. Nu er der ikke mere pis. No more fucking round. Jeg skal færdig med den her. Jeg vil sige, i morges ønsker jeg lidt af mig, der på hele den der pakke. Nå, nu skal jeg teste. Ah, Er det okay lige nu, eller? maven ikke, men det er så tungt og tykt. Ja. Det der, det, du ved, det bliver så
Det er lidt ligesom de der vafler i morges. Ja. Det bliver meget tørt og tungt og tyk, og så skal sluge det bagefter. Det her det er jo nærmest cocktail til genkendelighed. Når det så ligger samlet i klumperne, så er det meget nemmere. Det er de sidste bidder af den her mac and cheese fucker. Og vi vil se, om vi kan få en helt en bid. Det smager bare olie og forfløj. Jeg tænker godt over, hvor den var henne. Den var i din taske. Problemet er, min mave og hals afviser, at jeg gerne vil synke. Så selvom jeg hælder vand med for at få det ned, så bliver det bare sådan en klam mix af vand og tykket mad og næsten for meget. Sjovt, folk gerne vil se på det der. Altså sådan, Hvis jeg svær, hvis jeg får det her endnu, ikke? ja, det gør ikke, men næsten. Ja. Hold nu kæft, ja. Hvor du god, det er næsten pænt også. Ja. Er det så på det her tidspunkt, at veninder vil sige, du ved, skal det være så ekstremt? Ja. Var det virkelig? Nej. Og det er virkelig nødvendigt. Ja. Ja. Mm. Fedt at få dine bryster, ikke? Tænk på, Ja. at du spiser for at få brysterne, ikke? Lige skak den her video, så jeg kan købe mig nogle nye gader. Ja, præcis. Det er motivation, ikke? Ej. Åh. Det er der, vi er. Ej. Det er fandme godt gået. Jeg tror, du skal smække et hul mere i de shorts der. Hold klap det her, mand. Jeg kan ikke synge det. 3.000. Når der er sukket det der, så er du på 3K. Ekstra, ikke? Ja, sygt. Fandme godt gået. Jeg er meget stolt over mine 600 kalorier af den burger der. Ja. Det er flot. Jeg synes, det er Sammen flot. med min. Ja, jeg synes, det Jeg er også flot. lavet meget. Har du også sat den som 600? Der er noget sådan 230 kalorier. Kalder vi den her for godkendt? Ja. Den er godkendt. Fuck, hvor fantastisk. Done. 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 I'm fucking done. Men fantastisk. Det vil sige, at vi nu er op omkring hvad? 7.000 7K. kalorier. Det står lige på skærmen, hvad vi helt præcis er. Ja, vi skal nok lige huske at sætte det ind. Jessica, hvad fanden laver du? Okay, så når man lige har spist 3.000 kalorier, så går man måske også lidt i food coma, og det er sgu ikke så godt, når man skal køre bil. Så ja. Du kan ind i pæl. Jeg Du kørte ægte meget ind i jeg tog den Du hele kørte vejen hen ad faktisk pælen også. ind i Ej, og dørhåndtaget også. Ej, og der. Fuck. Sidespejlet, den fik. Ej, det var ikke mig. Jeg synes ikke, den ramte. Det her, det har vel. Det er ikke der, vel? Ej, den har været der hele tiden. Okay, godt med. Det er ikke helt godt, det Ej, der. men tror du ikke, vi kan ikke... Den er fucked. Og det er også sådan noget med, at du kan ikke bare få lakeret en lille smule. Du skal have lakeret hele døren. Ja. Nej. Har du smadret bilen? Jeg skulle dreje ind, så ville jeg være så opmærksom på, at jeg ramte den bil ved siden af. Og så du ved, den der pæl. Så jeg kom til at tage hele siden af bilen. Jeg tror, det er en prank. Det er det. Du må gerne se, vi har en video af Du bilen. kan gå ud og kigge på bilen. Jeg har taget hele siden, hele lakken. Hele bilen. Det var, at jeg mistede 900 euro i deposit som sidste gang, ikke? Nej, for det var min skyld. Ja. Det var jo Hvem ikke er min det? skyld. Men hvis det nu er, hvem er det, som er med at betale for den her? Du skal ikke lade ud nu. Ja, det er som om, nu har vi snart gået en time på løbebåndet, og vi droppede at køre styrke. Så bare fokuseret på lige at få lidt bevægelse og lidt cardio. Det er som om, at min ellers super hævede mave, den synker lige så stille ind igen. Det gør ikke lige så ondt. Så jeg tror vi har fået en smule gang i systemet igen. Ja, og mange også. Halv liter vand. Jeg er så tørstig. Jeg tror, der har været så meget salt i det der lort. I'm drying out. Så jeg kører bare, selvom det gør fucking ondt at drikke. Where we at? We are at La Cañada.
et eller andet, der staves på samme måde som Canada, men åbenbart udtales helt retarderet. Ja. Du udtales den ja, så Cañada. La Cañada. La Cañada. Det er et shoppingcenter, og rent tilfældigvis så har de en Dunkin' Donuts herinde. Så jeg tænkte jo, at det kunne være, at man lige skulle kigge en lille bitte smule på det, selvom at der er så lidt af mig, der har lyst til at spise det nu. Det er fandme lidt. Det var virkelig let. Det var virkelig let. Og man kan sige, når man er på 7K, ikke? På lov af det. 7K, hvad er klokken nu? 7:30? Det er på 2 måltider, og klokken er 7:30. Ja, den er easy. Den er easy. 4,5 timer to go. Og vil gerne tidlig i seng. Status er, at det er måltid nummer 3. Vi er på 7200 kalorier, og det vil sige, at vi mangler altså 2800 kalorier for at være færdig. Så, som sagt før i dag, så efterlod vi jo sådan en svin her, og jeg har oprigtigt fået PTSD af at spise dem, men den skal ned. Derudover så har vi været på lidt shopping, så vi har købt, der er 4 donuts, der er nogle Doty-is med cheesecake, flere mini donuts, Kinder Maxi, og måske nogle yoghurt bare som backup. Så det der skal ske nu, det er selvfølgelig, at vi bare skal æde til jeg fucking knækker mig og forhåbentlig rammer 10.000 kalorier, inden det bliver alt for sent. Der er også en update. Klokken er 21:30. Ej, den er helt hård. Den er helt hård. Bare på start. Det er vandet. Er dine gode? Meget god køb. Men de andre er bedre. Så vi kigger lidt på de her donuts. 3 donuts. Nøj, den ser potent ud, den der. Desværre, og der er biskopsbed inde i den her også, som om jeg ikke har fået nok. 10 a.m. You're still sleeping, I've been up since 6 a.m. Early bird gets the worm, what it is. All these birds, they get curved, what it is. I don't frown a lot. Lately blessings coming down a lot. I see my fam, I Jeg can't. tænker, jeg skal have det tungeste ned først. Altså alt, hvad der er brød, der virkelig skal tykkes og sådan som suger. Og så til sidst, så kan man tage noget af det der sådan is og sådan noget, der er sådan lidt mere flydende. Så det sådan kan glide ned mellem alle hullerne og lommerne og... Jeg tror også, det er smukt taktik at lade is det smelte lidt. Så kan du ligesom bare... Ja, ligesom bare sluge. Ja. Og så tror jeg sgu også, at jeg kører taktik, at jeg kommer til at bruge de her yoghurter lidt. Ja. Det er jeg sgu nødt til at gøre, fordi... jeg kan godt mærke, hvis jeg skal tykke 8 mini donuts også, så får vi altså et problem. Hold da kæft, den greb du sætten. Fuck, der er ikke en sko. Du har sko. Du hedder bare ikke gå i din birketøj. Det er fordi, jeg kører sådan en Jesus-stil lige nu. Det plejer jo at sige, du godt kan lide, når du er Jesus. Det ligner bare, at du har banket en hjemløs og stjålet hans sko. Okay, det kører ned det der. Så er det bare berserker-mode nu. Ligesom en hack squat, nu kører du bare bum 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 bum, næste, bum bum bum, så er det hurtigt overstået. Og man skal lige have det her svin ned, så det bliver forfærdeligt. Ja, du skal bare køre tempo på den der. Change of tactic. Yeah. De der donuts, de giver mig fucking kvalme. Men, så er det godt, at Hakkemil, der hun kommer fucking well prepared, så jeg har rørt meget. Så, det vi gør, det er, at jeg nøjes med de 3 donuts, de giver mig et total of 900 kalorier. De 800 kalorier. Nu regner vi den her. Og vi starter 7200. Dertil lægger jeg 800 kalorier i donuts. Hvad? Så er du på 8.000. Ja, jeg har noget her for sikker. Så det er 8.000. 800 i donuts. De her 6 stykker, der er i alt 1200 kalorier. Plus 600.
plus 600. Dem her. Dermed er jeg på 9.800. Og i sådan en sød lille nuttet en, der er der 120 kalorier. Så hvis jeg nu for en sikkerheds skyld lige spiser 2 af dem. Det er 240 kalorier. Det vil sige, at jeg rammer et total of 10.040 kalorier. 3 yoghurt, 6 is og 2 Kinder Maxi. Kan I mærke det? Nu skal jeg det. Ej, okay. Må jeg prøve at komme videre? Okay. Ny taktik. Mangler 2 yoghurter, og mangler 2 Kinder Maxi. Så. Det vil vi gøre. Er det ikke smart? Rigtig smart. Du kan stå her. Prøv at overveje det quote. Måske prøve at kalde Philip i stedet for. Desværre, det er meget federe. Okay. Okay. En af dem der. Okay. En af dem der. Tilbage. Og en yoghurt. Nu skal du nok ikke sige noget, når du siger, okay, hold kæft. Sådan er det altså. Det er sådan en der, og den der. Og resten af den her. Hold det bøst. Ja, og derfor siger du røv. Ja. The final move. Kan du sætte Champions League-sangen på, Fini? Cause I'm swimming! Nej, det gør jeg ikke. Så du vil kaste op? Nej, Du har sagt... slip mig. Det var dig, der satte det op på mig. Åh, det er sådan en konstant psykisk terror. Lad mig igen, og så sviner hun Stop. til efterfølgende udtrykker mine følelser. På kick. Det gør hun altid. På kick. Jeg er fucking ved at eksplodere. Tror det lige nu? Hvad er et kvindenavn af Eddie? Fini, kan du ikke give mig et kvindenavn, der lyder som Eddie? Eddie? Ja, et kvindenavn, der er Okay, venner, jeg... Jeg ikke hed til det. Altså enten så går jeg ud af det, fordi det er Det virker flyve. tæt. Hold lige kæft. Please. Hellig? Hellig hårdt. Okay. Hellig hårdt. Altså jeg mener, det flyver ud af mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er den værste fucking oplevelse i mit liv. Det er den værste oplevelse i mit liv. Aldrig. Jeg ved, hvad jeg skal sige. Først bare gerne være færdig. Du er færdig. Ja. Ja, så Hvis den video får 5.000 likes, så laver du 15.000. jeg glemte aldrig i mit liv. Så jeg gør det aldrig igen. Det er den værste beslutning i mit liv at lave den her fucking video. Men hvis I synes, at indsatsen var det værd, så må I selvfølgelig rigtig gerne huske at smide et lille like. Og så håber jeg selvfølgelig at smide et lille subscribe. Ellers, stay tuned, og så ses vi bare i min næste video.